Vi har et program her med to veldig spennende danske kvinner og to nordmenn. Og den første av danskene Julie Kronstrøm Caton. Jeg har øvd meg litt på den uttalen. Hun spesialist i arbeidsmarkedet for de høyt utdannede, og hun har en veldig spennende tanker om og tegner et veldig sammensatt bilde. Og jeg prøvde å intervjue henne i går kveld for å kunne introdusere henne nå, så fikk jeg et inntrykk av at hun lever som hun prediker. Hun har selv en karriere som jeg rett og slett ikke helt evnet å overskue og samle for dere. Men jeg helt sikker på at hun meget vel verdt å høre på. Vær så god, Julie. Vi gleder oss. Bordet ditt. Jeg tager lige. Godmorgen. Det bliver altså på dansk. Kan vi ikke lige skrue lidt ned? Kan du skrue lidt ned for den? Jeg taler utrolig højt og har en meget gennemtrængende stemme, så jeg er altid bange, når der er nogen, der stikker mig en mikrofon. Men kan I høre, hvad jeg siger? Kan I forstå, hvad jeg siger? I må, hvis det kommer til at gå lidt for snabt, så må I lige række hånden op og sige, at jeg skal tale lidt langsommere. Normalt plejer det ikke at være noget problem for jer nordmænd at forstå, hvad jeg siger. Det kan godt være, at andre danskere kan være lidt sværere. Men tusind tak for invitationen, først og fremmest til Samfundsvitterne. Det var Knud, som har kontaktet mig. Jeg var oppe og holde et oplæg, faktisk nogenlunde det samme oplæg sidste år hos akademikerne. Og det synes Knud egentlig også, at I skulle have lov at høre. Det, som jeg vil komme ind på i dag, det er lidt, hvad jeg ser som nogle af de elementer, som også bliver nogle af de kompetencebehov, nogle af de dynamikker, som kommer til at påvirke, kan man sige, det højtuddannede arbejdsmarked. Altså samfundsvitterne og hvad det hedder, kundskabsarbejde. Det er det, vi kalder på dansk det højtuddannede arbejdsmarked, vidensarbejdsmarked, er nogle af de ord, jeg kommer til at bruge. Jeg har ikke været så pædagogisk med mine slides, så det hele er på dansk. Det er kun lige den fine forside, hvor jeg har prøvet at tage et par norske ord ind. Men i hvert fald vil jeg prøve at komme ind på at sige, hvad er det for nogle kompetencer, der også bliver efterspurgt? Hvad er det for noget mere, man skal kunne ud over sit fag? For der er ingen tvivl om, at for vidensarbejderen, for kundskabsarbejderen, så er faget jo selvfølgelig i centrum. Jeg kommer ikke ind på heller at sige, hvilke nogle fag, der bliver i forhold til andre fag. Det, som jeg ser, det er, at vidensarbejderen i fremtiden skal kunne rigtig mange ting for at kunne indgå i et arbejdsliv. Det er lidt et andet perspektiv, man kommer til at lægge ned, og jeg prøver at ligesom snakke rundt om det. Så jeg kommer ikke til at nævne nogen fag som sådan, men mere nogle kompetencer omkring det. Den sidste ting, jeg også vil sige, når I hører mit oplæg, så skal I ikke sidde og blive stresset over alle de ting, I skal kunne, ud over jeres eget fag. Som jeg ser det, så skal vi ikke alle sammen kunne det samme. Men man skal selvfølgelig finde ud af, hvor er jeg rigtig dygtig henne, og hvad kan jeg rigtig godt lide, hvor har jeg mine spidskompetencer i forhold til at indgå på en arbejdsplads, i forhold til det, jeg interesserer mig for, i forhold til mit fag. Det skal vi alle sammen blive rigtig skarpe på i fremtiden. Find ind til helt præcis de steder, hvor at man gør en forskel, hvor man bringer værdi og blive endnu dygtigere der. Så nu håber jeg, at jeg kan inspirere jer til at tænke meget af det. Noget af det har I sikkert hørt før, andet vil være lidt nyt eller vendt på en anden måde. Så jeg håber, der er guf til eftermiddagens og dagens program og snak. Men først vil jeg lige kort fortælle lidt omkring, hvad det vil sige at arbejde med fremtiden, og hvordan man også selv kan overveje lidt, hvad der er, der sker i fremtiden. Og hvad der er, som jeg også mener, fremtiden vil byde på. Jeg synes, jeg har taget Felix Baumgarten, som sprang ud af den her Air Shuttle fra 39,1 kilometers højde den 12. oktober 2012. Det var helt vildt, synes jeg. Jeg synes, det er et glimrende eksempel på, hvad der egentlig er behov for, også for sådan nogle lande som de skandinaviske lande i fremtiden. Det er at finde på noget ekstraordinært. Gør noget, som måske andre, når du præsenterer ideen, siger, at det kan ikke lade sig gøre.
evne at finde de mennesker, som du kan bringe ind på dine projekter, der kan gøre, at det umulige kan bringes i spil. Det umulige kan ske. Det her, det er, hvad rigtig mange organisationer, de leder efter. Symboliseret. Ikke at lave kæmpe marketingstunt, men simpelthen gøre noget, som vi for 5-10 år siden troede var fuldstændig umuligt. Det gør det ekstraordinært. Det her, det er jo også lavet af vidensarbejdere med en særlig viden. Det interessante er, at det ikke er et kæmpe statsfinansieret rumprogram, men en kommerciel virksomhed, som gør det her. Hvad har der skudt til af overtagelsesevne, projektplanlægning, samarbejde af folk med de ypperste spidskompetencer, der skulle bragt sammen for at få det her til at kunne lade sig gøre? Det er sådan noget her, der vil blive efterspurgt rigtig meget af. De her evner til at kunne, det er sikkert også været folk med kompetencer, folk fra hele verden, som er kommet sammen omkring at udføre den her opgave. Gøre noget ekstraordinært. Og selvfølgelig rigtig meget mod og tro på, at det kan lade sig gøre. Og så gør det. Men det siger også noget omkring nogle af de ting, vi engang troede ikke kunne lade sig gøre, kan faktisk godt lade sig gøre i fremtiden. Og det er bare siden jeg selv er startet som fremtidsforsker for 7 år siden. Jeg har været ved Instituttet for Fremtidsforskning i 7 år. Der er det også gået op for mig, at jeg synes egentlig, vi er blevet meget bedre til at acceptere, at det vi før troede ikke kunne lade sig gøre, kan måske godt lade sig gøre i fremtiden. Så jeg synes egentlig også selv, at der har været en udvikling i vores samfund omkring at sige, det er ikke dem, der hele tiden siger vagt i gevær, det kan ikke lade sig gøre, som vinder dagsordenen. Der er jo også en masse progressive kræfter, og det gælder selvfølgelig også om nogle gange at finde den gyldne balance mellem at sige, altid have noget kritisk sund fornuft, men samtidig også nogle gange lige undersøge tingene, selvom vi tror, det ikke kan lade sig gøre. Selvom vi tror, det ikke er en mulighed. Så prøve at bruge noget energi og kraft på at få det realiseret. Men det er også noget af det, som fremtidsforskningen handler rigtig meget om. Det er jo selvfølgelig at sige, hvad tror vi på kan lade sig gøre? Hvad er muligt? Hvor ser vi tendenserne, som vi allerede måske kan se i dag i nogle steder i samfundet? Hvor kunne de pege hen? Hvad er det for nogle forventninger, vi har til fremtiden? Og hvis vi prøver at kigge lidt på nutid, fortid og fremtid, så er historikerne jo typisk dem, som sidder og kigger tilbage til fortiden for også at få noget feedback, og det gør vi også i dag, og det gør vi også som fremtidsforskere, ser på, hvad har der sket, hvad har der været tilbage i fortiden, for at prøve at sige, hvad kunne der så ske i fremtiden. Men der, hvor vi fremtidsforskere meget sidder og bruger det meste af vores energi, er jo selvfølgelig at se på, hvad er det for nogle forventninger, der er til fremtiden. For der er ingen, der kan sige, hvordan fremtiden bliver. Helt konkret tror jeg, vi alle sammen er meget. Der er rigtig meget omkring klima og klimaforandringerne. Bliver det 2 grader, bliver det plus 4 grader? Hvilke konsekvenser får det her? Og der må man jo simpelthen lave forskellige scenarier. For der er ikke noget sikker viden om fremtiden. Men vi skal selvfølgelig arbejde med den, og arbejde med forskellige udviklingsmuligheder. Så når jeg kommer også med et bud her på i dag, hvad er det for nogle kompetencer, så er det igen nogle forventninger, som vi måtte have, grundet nogle forskellige tendenser, som I sikkert godt kan genkende til, og sige, hvordan kommer det så til at påvirke os? Og det er jo ikke, fordi vi selv kan bestemme, men vi kan i hvert fald gøre noget for at prøve at arbejde med, arbejde mod nogle af tendenserne for at sikre os selv og vores arbejde i fremtiden. Men i hvert fald lige for en lille reklamesætning, så er IFF's mission netop at styrke beslutningsgrundlaget for virksomheder og organisationer ved at skabe bevidsthed om fremtiden og synliggøre dens betydning i nutiden. Så det er altså noget med at prøve at arbejde bevidst med, hvad er det, vi forventer, der vil ske, og hvordan kan vi eventuelt trække i en særlig retning, og hvordan kan vi forberede os på det, vi forventer. Giver det mening? Kan I forstå, hvad jeg siger? Ja, okay. Hvordan vil så en arbejdsdag se ud i 2025 for en vidensarbejder? Jeg prøvede selv også at sidde og tænke lidt, hvordan vil det se ud for mig i 2025, så fik jeg regnet mig frem til 47 år. Mine børn, de er 15 og 17, og så måske har jeg en pige på 11, det ved jeg ikke endnu, men det vil tiden vise. Hvordan vil min hverdag se ud? Hvordan vil mit arbejdsliv se ud? Og her er det godt, hvis man skal prøve at forestille sig fremtiden, egentlig prøve at bryde det helt ned i de der, hvad gør jeg, når jeg står op?
Og der tror jeg, at sådan som jeg forestiller mig i hvert fald, at en strøm på et arbejdsliv kunne se ud i fremtiden, det kunne være, at jeg står op, så kommer der måske et board op på min væg, hvor at der kommer hende her damen op og siger, hun ser måske lidt pænere ud, det var lige hvad jeg kunne finde, en lille avatar, som kommer op og giver mig nogle informationer, eventuelt om dagens program. Hvad har jeg på programmet? Hvad skal mine børn? Mens jeg går i bad, så læser hun nyhederne op for mig, eller fortæller mig om de væsentligste nyheder, som hun mener må interessere mig, fordi hun er selvfølgelig indstillet på, at ud fra alle de søgeresultater og min egen historik på internettet, mit arbejde, alle de informationer, hun har, der ved hun jo selvfølgelig, hvad jeg interesserer mig for. Så mens jeg er i bad, så læser hun op af nyhederne og giver mig de væsentligste informationer, hun mener, jeg har behov for at få, for at kunne udføre også dagens arbejde, for at holde mig orienteret omkring mit arbejde. Jeg forestiller mig, at jeg arbejder fortsat med at begå mig i at drive relationer i society-feltet mellem virksomheder, uddannelse og måske arbejdsmarkedets parter, hvis de stadigvæk findes fagforeninger, og prøver at skabe noget nyt, for at sige, hvad er det for nogle kompetencer. Jeg forestiller mig, at jeg stadig kommer til at arbejde med kompetencebehov, og jeg kommer stadig til at skulle bidrage til at skabe nyt i vores samfund i det her krydsfelt. Samtidig har jeg, når jeg er færdig med mit bad, så går jeg ind på min organisation og går ind og kigger, hvad er det egentlig for nogle arbejdsopgaver, som jeg har uddelegeret til forskellige medarbejdere. De fleste sidder faktisk i København, men jeg har også et par medarbejdere rundt omkring i verden, som er på studietur, som skal hente information om nogle nye ting. Jeg arbejder blandt andet sammen med nogen fra Sao Paulo, og de udfylder herinde, hvor langt de er nået med opgaverne. Så før jeg tager hjemmefra, så tænker jeg, så skal jeg lige finde ud af, hvad er det for nogle opgaver, der egentlig skal løses i dag og den kommende tid. Jeg uddelegerer opgaverne, og så tager jeg ud til min bil, sætter mig i min elbil, som selvfølgelig er automatisk styret, så jeg kan arbejde derfra og tager hen på mit arbejdshop, hvor jeg så møder mine kollegaer, som jeg lige har uddelegeret arbejde til, og så holder vi nogle møder omkring, hvordan de så, om der er nogle spørgsmål omkring de her arbejdsopgaver. Og sådan kunne jeg egentlig blive ved med at sige, hvad er det egentlig, hvordan mødes jeg med folk, hvad er balancen mellem det, vi kan gøre på teknologien, kontra hvem er det, vi arbejder med, flere folk rundt omkring i verden, hvordan arbejder vi, og hvad er det så for nogle kompetencer, jeg skal kunne. Det er sådan lidt, hvordan jeg i hvert fald tænker, at det kunne se ud i fremtiden. Mine børn, de går højst sandsynligt stadigvæk i skole, men en hel del af deres undervisning kommer så højst sandsynligt også til at foregå i nogle virtuelle miljøer, hvor de samarbejder med andre børn fra hele verden. Måske har man en venskabsklasse, man kører noget fælles undervisning sammen med. Og så har de også nogle gange undervisning, som er fuldstændig blottet for teknologi, hvor der er fokus på rum, fordybelse osv. Så det er også at se på, hvad er det for nogle tendenser, vi kan se nu, og hvordan kunne man forestille sig, at det bliver udspillet. Så nogle af de her overordnede tendenser, vi så på instituttet bruger til at kigge fremad. Og noget af det, som jeg også mener, det er noget af det, som skaber, kan man sige, fremtidens arbejdsmarked, noget af det, der skaber fremtidens kundskabsarbejde. Det er sådan helt overordnet. Der er lange lister, og der er korte lister af de her tendenser. Men helt overordnet er der en række demografiske trends, som giver noget udslag i, flere ældre, færre unge. Det vil sige, at vi bliver nødt til at finde nye måder at arbejde på. Nye måder for eksempel at outsource, finde migrantarbejdere ind. Vi skal højst sandsynligt også alle sammen arbejde længere tid. Særligt de yngre generationer kan nok godt indstille sig på, at vi skal arbejde væsentligt længere. Det betyder måske også, at vi skal begynde at tænke karriere. Hvad er en karriere overhovedet? Er det altid noget, hvor du går op, og så har du et lille plateau, og så hurtigt ned og ud? Eller er det egentlig karriere, hvor vi kommer til højst sandsynligt at køre mere i bølger, for ligesom at sammensætte den karriere, du gerne vil have. Jeg sad lige og blev interviewet her i formiddag, og hun spurgte mig nemlig lidt til, hvordan jeg så egentlig min egen karriere og min børns karriere om 10, 20, 30 år. Og så spurgte hun mig, hvad skal der til, for vi faktisk lykkes om 20-30 år? Og det, som jeg tror meget er svaret, og som jeg også håber, I vil tage med jer videre, det er også at få sammensat noget unikt. Noget, som er jer. Nogen vil have flere tilknytningsforhold i nogle perioder af deres arbejdsliv.
Nogle ønsker at have nogle perioder, hvor de arbejder meget for en virksomhed, og har perioder, hvor man måske tager 3 måneder på permission. Ikke forældrepermission, men måske tager ud og arbejder i Malaysia, i Kina, og får brugt sine kompetencer på nye måder, hvor tager sin familie med. Børnene kan jo have fjernundervisning derhjemme. Nogle ønsker at tage på efteruddannelse, men kan måske ikke lige få arbejdsgiverne til at betale det, men bruger selv noget af sin sommerferie på at tage på et fantastisk spændende kursus på det ypperste universitet i São Paulo, som man altid har drømt om, og det gør man egentlig gerne for sine egne penge, fordi det her kursus lige præcis kan give mig den inspiration og viden, der gør, at jeg får en helt særlig profil. Nogle helt særlige globale forbindelser, der kan give mig det her udsyn, så man kan positionere sig selv. Så jeg tror, vi skal også ind og tænke på, hvad er det for nogle nye typer af karriere, vi må tænke i. Hvad kan jeg gøre for at samle viden, kompetence, udsyn, som gør mig, som giver mig værdi, både personligt selvfølgelig, men som også gør, at jeg har noget helt særligt, jeg kan bringe med ind i arbejdslivet, i den organisation, jeg er en del af. Individualisering, netværksorientering, vi kommer til at arbejde meget mere i netværk. Ressourceknaphed og klimaforandring er også noget af det, som virkelig vil påvirke dagsordenen, fordi vi alle sammen bliver nødt til at tilpasse os. Nogle peger faktisk frem mod, at vi kommer til at rejse meget mindre langdistance, fordi vi kommer til at rejse mere med højhastighedstog. Andre siger selvfølgelig, at vi kommer til at arbejde mere, men i hvert fald kommer der til at være mere global interaktion på flere forskellige måder. Videns- og teknologiudviklingen er også noget af det, som virkelig trækker i selvfølgelig, hvad er det for nogle nye kompetencebehov, vi skal have som vidensarbejdere. Hvordan håndterer vi al den viden, vi får? Hvordan kan vi indarbejde al den nye viden, som er tilgængelig for os? Hvordan finder vi på noget nyt? Hvad er det for nogle nye ting, der overhovedet skal ske, der kommer ud af al den vidensudvikling og og teknologiudvikling? Det her det er nogle af de tendenser, der er med til at forme fremtidens arbejdsmarked, og som lige i forhold til fremtidens arbejde og vidensarbejde, så er det i høj grad selvfølgelig teknologi og globalisering, som er nogle af de ting, der virkelig rykker ved den måde, vi arbejder på i dag. Og kommer virkelig til at forandre, hvad der sker med den måde, vi også den globale arbejdsdeling kommer til at ske de næste 5-10 år. Nogle af de andre ting har selvfølgelig andre afledte konsekvenser, men omkring indholdet i vidensarbejdet, så er det meget af de 2 ting, som jeg ser som nogle af de væsentligste driver. Hvis man lige sådan tager det helt overordnet, hvad sker der egentlig med arbejdsmarkedets udvikling? Jamen så noget af det, som vi har set, og som vi også regner med, er sådan en udvikling, der vil fortsætte. Vi ser en stigende grad af projektarbejde, folk der er ansat i projektstillinger, fordi det der med at lave stabile afdelinger, det er simpelthen det er passé, fordi forandringerne, nye ting hele tiden sker, der er nye ting, der skal sættes i værk, så man har set den her stigende projektorganisation, som jo også lidt er et udtryk for, at meget af det arbejde, en vidensarbejde kommer til at lave i fremtiden, er udvikling. Det er højst sandsynligt også meget af det, I sidder med i dag, men mindre rutine, mindre drift, måske også mere krise og kaos, når der er udvikling. Udviklingsprojekter er jo tit forbundet med en høj grad af kaos. Jeg sad og diskuterede med Ben Sofus i går, og han havde selv en lille anekdote omkring, hvordan den her balance måske nogle gange godt kan forskubbe sig lidt, ved at det kan godt være, at hans arbejde som professor, at der egentlig er kommet lidt mere drift og rutine, fordi der er nu nogle ting, som sekretæren ikke længere laver, som han selv skal lave. Men sådan kan det jo selvfølgelig godt bølge lidt op og ned, men rent generelt og på det overordnede plan, så vil det blive meget mere fokus på udvikling, udvikling af nye systemer, udvikling af nye produkter. Vi skal gøre tingene på en anderledes måde, fordi vi bliver nødt til hele tiden, så os som land, at finde ud af, hvordan positionerer vi os, hvordan sikrer vi den her fremdrift. Men også selvfølgelig drevet af automatiseringen og outsourcingen, altså den globale arbejdsdeling, der gør, at tingene forskyder sig. Så der er mindre af det, vi plejer at gøre, og mere af noget nyt. Og det er jo selvfølgelig også både spændende, men kan også være enormt hårdt for individet, hvorfor jeg tror også, at vi vil se folk, der vælger måske at køre på og tage nogle pauser, køre på og tage nogle pauser, for simpelthen at kunne holde til al den her udvikling, og kunne finde den balance, man personligt har behov for.
Men i hvert fald det, vi ser meget på, nu prøver jeg at tage nogle af dem, de her forskellige tendenser lidt igennem og forklare lidt ind, og så sige, hvad er det så for nogle kompetencebehov helt konkret, jeg ser. Men i hvert fald ser vi mange af de her nye intelligente maskiner og systemer boome frem. Jeg har taget et lille billede med af 3D-printerne, som jo snart er ved at være old news. Og lige nu kan man printe nogle små produkter, men i Danmark er der blandt andet hos Teknologirådet blevet opstillet sådan nogle Fab Labs, hedder det, hvor man, hvis man er en iværksætter og har en produktidé, jeg vil gerne lave en kam, så kan man simpelthen komme ned med sit design, og så prøve det af og få det printet i sådan nogle prototyper, før man sætter det i produktion. Det er noget, kommunerne faktisk betaler for at stille til rådighed for ligesom at hjælpe iværksætteri-tankegangen. Men i hvert fald kan man sige, at der sker utrolig meget, og det er jo på alle forskellige fronter inden for teknologiudvikling, at der sker meget. Det kan være smarte teknologier, det kan være bioteknologier, der kan gøre rengøring på en anden måde, det kan være sådan nogle designteknologier. Men i hvert fald kommer der til at blive rigtig meget, det kommer til selvfølgelig dels at drive en automatisering af vores samfund, fordi teknologien, også computermediet, automatiserer rigtig mange, også af vores vidensarbejdsprocesser. For eksempel, jeg kommer til et eksempel senere. Og det betyder også, at en del af det arbejde, vi faktisk laver i dag, vil blive automatiseret. Bliver hele tiden automatiseret. Og det betyder så, at når det bliver automatiseret, så skal vi jo ligesom et trin højere op på værdiskabelsesskalaen. Hvad er det så, vi skal? Når det, vi gjorde før, det gør computeren eller en teknologi, så skal vi så gøre nogle nye, noget andet i hvert fald. Få det til at fungere. Det betyder også, at vidensarbejdet egentlig bliver mere komplekst. Der er også en række, hvis man lige tager prøver at proppe klimaudfordringsperspektivet, eller generelt klimaudfordring, ressourceknaphedsperspektivet ned over det. Prøv at se på, der er også en række problemer rundt omkring i verden, som kræver nogle helt nye typer af løsninger. En helt ny typer af samarbejder på global plan, for at vi kan løse nogle af de her udfordringer. Og det er lige fra nye produktionsformer af landbrugsprodukter til nye transport- og infrastruktur, nye måder at drive sundhed og hospitalsvæsen på, hvor man jo arbejder meget med hele muligheden for telemedicin og langdistance. Nogle gange, fordi kompetencerne sidder et andet sted i verden, og der er så få kompetencer på en særlig ting, at den person jo ikke kan være alle steder. Derfor er der flere hospitaler, som måske vil gå i samarbejde om at betale løn til den her, eller hive ekspertise ind på operationsstuer gennem telemedicin. Det kan også være netop overbefolkning og dårlig infrastruktur. Der er masser af ting, som vidensarbejderen kommer til at føde ind i og skulle indgå i. Og det betyder, at nogle af de kompetencer, som jeg i hvert fald mener vil blive meget efterspurgt hos vidensarbejderen, det er evnen til at nytænkning til problemløsning og til tilpasning. Altså hele det med, når man ser et område, en udfordring, noget der skal løse, at man kan tænke i de her problemløsning, tilpasning, innovation og kan forandre systemer. Der er meget fokus på designforståelse. Design er i hvert fald også en af de ord, som er begyndt at blive meget populær i en dansk kontekst. Og her tænker jeg ikke kun på at designe et produkt. Men netop fordi vi hele tiden skal lave de her nye løsninger, og vi arbejder i projekter, hvor vi skal prøve at gøre noget nyt, så er det også at kunne designe organisationerne. Noget af det, der er rigtig mange organisationer, som jeg hører, de sidder og slås med, det er simpelthen, at organisationen er for langsom til at forandre sig i forhold til de nye opgaver eller de nye markeder, de skal have. Så derfor har de behov for nogle organisationsdesignere, som i en løbende proces kan gå ind og sammensætte folk og kompetencer meget hurtigere, end man egentlig har kunnet før. Hvor det galt om at flytte en person fra et hjørne af organisationen til et andet hjørne. Så er der mange, der tænker på, hvordan kan vi gøre organisationen mere forandringsparat, har det heddet, agil, uden egentlig også at smadre folks kompetencer ved at tænke i, hvordan kan vi allokere folk på nye måder. Så der har været en masse omkring design af strukturer og processer. Samtidig kan man sige, i forhold til meget af den teknologi, som er i samfundet, er der også noget omkring det her med sensemaking. Det med at skabe mening i de her komplekse sammenhænge, vi begynder at indgå i. For igen tilbage til, vi kan jo ikke alle sammen det samme, så nogle er måske dem, der skal designe, og nogle er dem, og nogle skal bygge, og andre skal skabe mening. Skabe mening igennem de komplekse systemer, så brugerne kan forstå det.
så medarbejderne måske også kan forstå det. Det er altså også en kompetence, som man måske kan se på, er det noget, jeg er god til? Er det noget her? Er det noget af det, jeg kan? Få systemer til at tale sammen og skabe mening omkring det. Bringe folk sammen. Og kunne forklare forståeligt de her komplekse sammenhænge, som nogle mennesker skal navigere rundt i. Så er der videnssamfundet. Inden jeg går videre til det er også nogle gange lidt svært at lave de her præsentationer, hvor vi egentlig, fordi alle tendenserne, de virker jo på kryds og tværs af hinanden. Nu prøver jeg at opskilt dem lidt, så nogle gange er opskillingen lidt plastisk, fordi mange af de konsekvenser, kompetencebehov, der kommer ud, er jo egentlig et kryds af nogle af de større tendenser. Men hvis vi kigger på videnssamfundet lidt, hvad er det egentlig, der sker? Mængden af videnskabelig viden er eksponentielt stigende. En gang var det 15, det er blevet fordoblet på 15 år, nu er det vist meget hurtigere, jeg har ikke tal på det længere. Jeg ved, inden for lægevidenskaben, bare inden for nogle diagnose felter, fordobles viden på 5 år. Så for eksempel for en læge er det fuldstændig umuligt, selv inden for deres ekspertiseområde, at være opdateret med alt det, der sker. Alt den nyeste viden. Det er jo en udfordring. Hvad betyder det? Hvad betyder det ved vidensarbejdet? Det vender jeg tilbage til. Demokratisering af viden. Det er sådan den anden ting. Viden er blevet meget mere tilgængelig. Kunden ved det hele, borgeren ved det hele, patienten ved det hele. Og samtidig, på trods af, at vi har al den her viden tilgængelig, har vi aldrig gået så meget til eksperter før. Øget specialisering i dybden. Det er i hvert fald en af de ting, som jeg synes er meget vigtigt for mange vidensarbejdere at finde ud af, hvor er det egentlig, jeg har mine kompetencer. Hvad er det lige præcis, jeg er rigtig dygtig til? Og for de højt specialiserede, sådan, meget inden for tekniske og sundhedsvidenskabelige områder, så er det også den her specialisering i dybden. Altså virkelig være dygtig til sit fag. Den her fagfaglighed, som vi altså også snakker meget om i Danmark, bliver vigtigere for alle. Accelereres også af øget konkurrence fra alle de mennesker ude omkring i verden, og lande, Kina, Indien, som er i gang med at give sig selv, hvor det er dygtige folk, der kommer ud. Og de kommer ud i hobetal, fordi de selvfølgelig også er rigtig mange mennesker. Og de ånder også lige i nakken. Jeg tror, det i 2013 regner man med i år, at der vil blive skrevet flere artikler, peer-reviewed artikler på engelsk af kinesere, end af engelsktalende folk. Så de er jo selvfølgelig rigtig mange steder, og det er dem, vi konkurrerer med. Det er dem, mange af jer i princippet er i konkurrencesituationen med. Samtidig ser vi også nogle andre ting omkring de her videnstønder, det er, at grænser nedbrydes mellem forskellige vidensdomæner, og vi får alle de her nye bioteknologi, syntosebiologi, altså rigtig mange nye grænseflader, fordi igen specialisering inden for lige netop det her, som måske ikke længere kun er inden for faget, men som er 2 fag, hvor man skal have noget til at arbejde sammen, bliver mere og mere specifik, og der kommer flere og flere af dem. Det udvider sig. Jeg var inde og snakke med Ingeniørforeningen IDA på et tidspunkt, og også holdt et oplæg, noget lignende, hvor vi diskuterede, altså hvor der også var en, der sagde, at de sidste 15 år er der, engang var der 5 forskellige ingeniørtitler i Danmark. Nu er der 175 forskellige typer af ingeniører, der bliver uddannet. Fordi dels har vi behov for nogle meget specifikke kompetencer og tværgående kompetencer. Men det er helt vildt svært for arbejdsgiverne at navigere i, fordi man ved jo ikke, hvad en ingeniør er i dag. Før var det relativt standardiseret, så der er også noget, kan man sige, det giver også noget flimmer. Samtidig ved jeg, at nogle af, og det må I også vide med Statoil, de har også det samme problem, at nogle af de ingeniører, for eksempel, de skal bruge, er så specialiseret, at der måske kun findes 10, 15, 20 af dem på verdensplan. Jeg hører også masser af ingeniørvirksomheder, for eksempel i Danmark, der siger, vi har simpelthen ikke, det kan godt være, der er masser af ingeniører, eller nok ingeniører, men det er bare ikke de rigtige ingeniører. Fordi vi skal bruge nogle køleingeniører, som lige præcis ved noget om kølelegemer i den størrelse maskiner. Så hele den her specialisering bliver dybere, hvilket også betyder, at nogle af de, som er så meget specialiseret på nogle meget konkrete områder, kommer til i højere grad at skulle rejse rundt, og kommer til at blive, hvor det lige pludselig er verdensvirksomheder, som leder efter dem. Så der sker rigtig meget der også, som selvfølgelig er med til at ændre den måde, os andre, kan man sige, mere sådan
jeg synes selv lidt bredtfavnende vidensarbejdere, som indgår i sådan, kan man sige, den daglige samfundsproduktion, sidder i lige nu. Men det er altså nogle af de ting, som jeg tror også kommer til at udfordre os, som gør, at vi også skal tænke nyt omkring os selv og den måde, vi indgår med vores kompetencer og vores viden. Så er der også fokus på øget samarbejde på tværs af forskningsområder og arbejdsområder, fordi det er tit af de her krydsfelter, vi får nye idéer og kan skabe nye løsninger. Det er ved, at vi kan samarbejde på tværs for netop at løse for eksempel affaldsproblematikker. Det er ikke længere nogen, der kun har forstand på affald. Der skal også alle mulige andre folk, der har forstand for infrastruktur. Folk, der ved noget om, hvordan mennesker gerne vil leve. Hvad der skal til, før vi har lyst til at sortere affald. Så en række forskellige typer af kompetencer skal indgå i sådan nogle processer. Og det er jo noget der, hvor man virkelig kan se, at der kan man skabe noget værdi og nogle nye systemer. Men der skal være nogen, der kan arbejde sammen for de her forskellige vidensdomæner, og som kan finde ud af at få folk til at arbejde sammen, som traditionelt set egentlig har ret svært ved at tale hinandens sprog. Så sker der også en meget sjov forskydning i hvad vi egentlig tror, og hvor udviklingen kan tage os hen. Og som det her eksempel har jeg taget IBM med. Er der nogen, der ved, hvad IBM laver? Op med hånden. Ja? De laver hvad? Det er computer. Det gør de nemlig. Det solgte de jo fra til Lenovo. Eller Lenovo hed det. Men det er ligesom det, vi kender dem fra. De har simpelthen outsourcet. Nej, det de laver i dag, de laver selvfølgelig stadig en slags computer. De laver rigtig meget software. De laver den her supercomputer. Watson. Har I set Watson? Ja. Kender I ham alle sammen? Det er den her supercomputer, som kan slå samtlige mestre i Jeopardy. Altså ud fra et spørgsmål kan den simpelthen selv finde alle de korrekte svar. Meget hurtigt. Det den egentlig er tænkt til at skulle bruges til, er blandt andet inden for healthcare. For netop at hjælpe lægerne med diagnostisering. Hvor de før selv skulle sidde og bruge masser af tid, og alligevel fuldstændig umuligt i dag at kunne have al den viden, som faktisk er tilgængelig. Der har man tænkt på netop, at man kunne bruge sådan en computer som Watson, hvor man kan indtaste nogle systemer og så få nogle masse diagnoser, og de kan stille de her diagnoser meget mere sikkert. Det er jo bare på en måde, hvor kan man sige, noget af den vidensarbejde, som lægerne har lavet indtil videre, er blevet automatiseret, og som gør egentlig, at højst sandsynligt også kvaliteten af deres samlede arbejde er stigende. Fordi de kan stille nogle mere præcise diagnoser. De har adgang til meget mere viden. Jeg har selv en mor, der er læge. Hun slår stadig op i de der lægebøger der, hun får en gang om året. Det er jo ikke sådan, fremtidens hospital er. Det er jo ikke det, sådan fremtidens læge kommer til at arbejde. Det er måske meget mere sådan her. Og så hvis man så lægger outsourcing oveni, som virkelig er noget af det, som er i gang med, nogen kalder det udhuling af arbejdsmarkedet, andre kalder det udhuling af job, eller sådan en automatisering, hvor vi både ser, at hele automatiseringen ligesom æder sig op nedefra, altså frigør noget af vores energi til at kunne skabe endnu mere værdi, få endnu flere patienter igennem. Men så er der også et outsourcing element i det her, som også er noget af det, som påvirker rigtig meget arbejdsmarkedet. At for eksempel en række hospitaler, jeg ved i hvert fald i USA, gør det radiologerne, når der er blevet lavet scanning på radiologisk afdeling, så i stedet for at der skal gå 2 dage eller 1 dag, hvor de skal analysere, de scanner, så 1 dag med at analysere, og så 1 dag, så først på anden dagen får patienterne resultatet. Så det de gør i dag, det er, at de scanner, de sender deres billeder til nogle fysiologer, som sidder, et hold, der sidder over i Filippinerne, som jo så arbejder med tidsforskellen. Så når amerikanerne går i seng, så står de andre op, så har de nogle telekonferencer, så analyserer de her billeder i løbet af dagen, og så sender de tilbage, så når lægerne møder ind i USA næste morgen, jamen så har de resultaterne. Så holder de telekonferencer. Og det er typisk teams, der er både nogle amerikanske læger, som styrer det, og så er selvfølgelig en masse derovre fra Filippinerne, som jo også er ganske dygtige, og særligt under supervision af den her amerikanske læge. Så får du, dels så sparer du nogle penge, men dels er der også noget effektivisering. Lige pludselig skal man ikke vente så lang tid på at få sine resultater. Lige pludselig kan man få flere mennesker igennem, fordi du får frigjort nogle ressourcer. Og jeg tror, det her det billede, nu er det selvfølgelig lige lægeverdenen. Rigtig mange af os kommer til at arbejde sådan her om 10-15 år. Rigtig, rigtig mange af os. Jeg ved godt, der er mange ykkeområder, hvor at, man kan sige,
Det, der ikke kan outsources, jamen det bliver selvfølgelig her. Der er stadig nogle folk, der skal behandles, der har noget menneskelig kontakt. Der er stadig nogle systemer, der skal køre. Men der, hvor jeg ser det, der er flere og flere dele af vidensarbejdet, som ligesom lader sig let outsource, fordi vi har internettet, og nogle muligheder for at kunne snakke sammen globalt. Så det er også noget af det, I skal kunne og være tryg med og tænke i. Det her, og det bliver en helt naturlig proces, tror jeg, for mange, fordi det kommer til at give sig selv. Hvornår det er, at det vil give mere værdi at sende nogle opgaver ud i verden. Også nogle af de måske opgaver, i stedet for at sende det ned ad gaden til et bureau eller til nogle konsulenter, der sidder rundt om hjørnet, så vil I højst sandsynligt i stigende grad de næste 5-10 år sende det ud i verden. Fordi der kommer blandt andet nu, og de er begyndt at få rigtig meget medvind, nogle nye platforme, hvor det faktisk er rigtig let at gøre det her. Jeg har selv nogle gange, hvis jeg har nogle præsentationer og lavet nogle interview på engelsk, som jeg gerne vil have transkriberet, så har jeg en fyr i Indien, som sidder og gør det. 3 timer, 45 minutter, perfekt engelsk, til 250 kroner. Altså det kunne jeg ikke selv have gjort billigere på nogen måder. Og jeg tror heller ikke, der var nogen student, der kunne have gjort det lige så godt og lige så billigt. Og der er rigtig mange måder. Der er både inden for design, writing, support, sales, marketing, engineering, manufacturing, legal. Rigtig, rigtig mange områder. Vi har jo stadig nogle, kan man sige, fordele, fordi dansk og norsk og svensk, det er der ikke så mange rundt omkring i verden, der kan. Men det er noget af det her, som rykker, og som gør, at man også nogle gange kan tænke i mindre opgaver, kan ret let outsources. Outsourcing er ikke længere noget, hvor vi bare rykker nogle kæmpe opgaver til udlandet og får nogle kæmpe opgaver hjem. Det bliver også nogle freelance-portaler. Og det er ikke kun inder, der sidder her. Det er også amerikanere og nordmænd og svenskere og alle mulige. Og det foregår rigtig professionelt, og siden her er et mellemled, og det foregår hurtigt, og der er statusopdateringer, og det er virkelig revolutionerende, og mange peger på, at det bliver noget af det, flere af os kommer til ligesom at skulle tænke i at arbejde med. Der er noget lidt højere niveau her, det er her, hvor challenges rykker mødes omkring løsninger af højt komplekse opgaver, hvor man kan sætte sine opgaver i udbud, og så er der teams, som byder ind med løsninger. Det er altså forskere, der er herude. Hardcore forskere, som synes, det er fantastisk spændende at løse verdensproblemer. Og der er også penge selvfølgelig for den opgave, der bliver taget. Noget andet, som også er ved at ske i forhold til, hvad det egentlig på det globale, kan man sige, den globale educational powerhouse, som også er noget af det, som I vil blive stødt på, det er, at rigtig meget af verdens viden er tilgængelig nu ude på webben. Den sidste nye model, kan man sige, som også giver adgang til kinesere og inder, som gør, at vi egentlig i høj grad også får den samme viden, eller bliver eksponeret for de samme ting. Det er som nogle kursusrækker. Før i tiden var det bare nogle præsentationer og nogle forelæsninger, som blev lagt op. Nu er det simpelthen rigtige kurser, du kan tage med start med slut. Virtuelle læringsrum, hvor du laver peer reviews på dine opgaver med måske 20.000 andre folk fra hele verden, som følger det samme kursus fra Stanford. Du kan, hvis du betaler for det, i enden få en certificering på det. Fordi man har fundet ud af, at det er noget af det, der skaber motivation. Så lige pludselig kan du her i Norge sidde og gøre det her, men det kan ham, der sidder ude i Indien også. Så det giver adgang til noget viden, og det er jo også noget af det, som virkelig driver, kan man sige, videnssamfundet og også kundskabsarbejdet, og skaber en ny konkurrencesituation. Men det betyder, at nogle af de kompetencebehov, som I selvfølgelig gerne skal have i sigte fremadrettet, det er, at vi vil se en ekstrem specialisering, behov for specialisering, og behov for fokus på mastery. Jeg har taget mastery med, fordi jeg synes, det er sådan lidt bredere begreb. Hvad er det, jeg er rigtig god til? Hvor er det, jeg vil udvikle mig hen? Skabe en rød tråd. Man kan godt udvikle sig over i en anden retning på forskellige karriereskift, men de her bevidste valg omkring at skabe sig en profil, som er unik, tror jeg er noget af det, som i hvert fald bliver rigtig vigtigt for rigtig mange vidensarbejdere, hvis man skal gøre sig drømme om det globale, eller i hvert fald i hele taget, hvis man som samfund gerne vil være mest fremme i førertrøjen. Så det her transdisciplinaritet, evnen til at samarbejde på tværs af fagfelter og vidensdomæner, og evnen til at navigere på nye domæner. Så det med tør at gå ud over comfort zone. Jeg tager lige den sidste med, for jeg tror, at de to andre, de giver lidt sig selv. I får mine slides bagefter. Men kvantificering af vores verden, det er altså også noget andet, og det er måske mere for nogle af jer talnørder.
derude. Men Internet of Things, det er ikke længere kun interessant at sige, hvor mange mennesker, der er connected. Vi vil sikkert om 10 år alle sammen være connected til internettet, men det er også antallet af ting. Og omkring 2020 regner man med, at mere end 50 milliarder ting er forbundet til internettet. Og alle de ting, der er forbundet til internettet, og alt, hvad vi går og laver, det efterlader information. Det efterlader data, som vi ved, vi gerne vil bruge til noget. Vi kan bruge til noget. Vi kan bruge til rigtig meget, hvis vi kunne og havde kompetencerne. Så noget af det, der vil blive efterspurgt rigtig meget, er selvfølgelig at data, dels hvordan vi indsamler data på en række nye områder og aktiviteter, og kommunikation i højere grad sker jo mellem genstande og uden om mennesker. Så det, som man snakker om, det er, at verden er i gang med at udvikle sig sådan et centralt nervesystem. Så noget af det, som allerede nu er ret efterspurgt, det er evnen til kognitiv processering og selektering af information generelt. Hvad har vi brug for? Nogen, der kan hjælpe med det i organisationerne. Men også en evne, som jeg tror, vi alle sammen har behov for selv at kunne have, for ligesom at selektere i det. Og så databehandlingsegenskaber. Og det tror jeg, at alle jer, som kan noget med det er virkelig noget, der er efterspørgsel på. Evnen til at omsætte store mængder af data til abstrakte begreber og forstå databaserede ræsonnementer. Hele det med at kunne bruge alt det data og få det til omsat til noget, der giver mening i virkeligheden, det er også en af de egenskaber, som personligt kan jeg overhovedet ikke, men jeg ved, at det er noget af det, som der bliver efterspurgt, og som man synes er interessant. Det, som jeg kan måske i højere grad, det er at finde ud af, hvad er det egentlig for noget information, jeg skal bruge til at løse en opgave. Ja. Hvor lang tid har jeg tilbage? Ingenting, egentlig. Ingenting, egentlig. Har du noget, du veldig gerne vil avrunde med? Jamen, jeg synes, jeg har været meget inde på det. Det med omkring de virtuelle samarbejdskompetencer. Altså, man skal være klar på at finde ud af, hvad det vil sige at arbejde sammen. Og det er noget, som organisationer lige her nu bokser rigtig meget med. Hvordan kan man skabe evnen til at samarbejde produktivt, virtuelt? Det er faktisk rigtig, rigtig svært at få op og køre til at fungere. Og være innovativ og demonstrere tilstedeværelse i de her nye miljøer. Men det er også noget af det, som I vidensarbejderne skal kunne, fordi I kommer til at arbejde mere i projekt med folk, der sidder andre steder, end der, hvor I selv er placeret. Ja, den giver sig selv. Det må I læse jer frem til. Men husk lige, at vi skal ikke alle sammen være ens og kunne det samme. Det er rigtig vigtigt, at I finder ind til der, hvor du har dine talenter, hvor du skiller dig ud, hvor du mestrer noget. Og måske skal man ikke kun mestre én ting, måske er det også godt at have noget i baghånden, hvis nu lige det, man mestrer, ikke er så interessant længere. Så også hele tiden være ude med føleren omkring, hvad bliver det? Er jeg på rigtig vej? Er der en fremtid i det, jeg går og laver? Selvfølgelig arbejde med noget, der er din passion. Det er der, hvor vi er bedst. Og der, hvor vi kan noget særligt. Og husk at skabe en rød tråd igennem det. Og så i den sidste opfordring, husk også, at uddannelse behøver ikke at være noget, andre folk betaler for jer. Det kan også godt være noget, I selv gør. Jeg synes også, i Danmark, nu har I sikkert flere penge i Norge, også til efteruddannelse, men der er sådan en ting med, at folk de sidder og venter på, og mukker over, at de ikke kan få lov at komme på efteruddannelse. Og hvis man virkelig gerne vil, og synes, der er noget, der er spændende, så er det måske okay at investere i det selv. Det gør de i resten af verden i hvert fald. Så. Med disse ord en lille opfordring til, dygtiggør jer fremadrettet, og have fokus på at skabe den her røde tråd i jeres fortællinger med jer selv og jeres kompetencer. Så skal det nok gå rigtig grejt. Ja. Tusen takk, Julie. Er det noen spørsmål fra salen til Julie? Kommentarer, jeg åpner også for kommentar. Vil du ta mikrofonen ned dit, så tar vi... Så holder sekretær. Det er altid her, jeg står lidt nervøs. Kan jeg nu forstå? Så langsomt og tydeligt også. Ja, jeg heter Per Jarl Elle, og jeg jobber som informasjonsrådgiver i Universitetet i Nordland, som er Norges ferskeste universitet. Og et spørsmål er, egentlig 3 spørsmål. Det første er dette med organisasjonsdesign. Hvis du husker tilbake til Challenger og Columbia-ulykka i NASA, så hadde de 2 ulykkene der var veldig viktige for NASA. For det første så sa de at de hadde gjort alt riktig, alt fungerte, men de visste at ingenting fungerte.
når det skulle. Så spørsmålet da, liksom, dagens ledere, i hvor stor grad oppfatter de dette budskapet? Altså, hvordan kan de formidle det nye organisasjonsdesign som man trenger? Ja. Det ene spørsmålet. Andre i hvor stor grad kommer vi til å forstå dette her? Det sånn at vi alle kommer til å forstå det, altså, eller bli integrert i det, eller sånn at bare deler av samfunnet vil komme til å bli integrert i det? Hvis du skjønner hva jeg mener. Det var noget, hvad var det, om det galt for alle i samfundet, eller kun for dele? Om vi alle vil forstå dette, og bli integrert i denne forståelsen, eller vil være deler av samfunnet som vil forstå det, mens andre ikke vil forstå det. Jeg får lige at tage den første først. Det er selvfølgelig rigtig svært, det med ledelse. Jeg ved ikke så meget om norske ledere. Altså det, som jeg synes, man generelt ser på de globale målinger af ledelse og tillid til ledelse, det er jo i virkeligheden, at tilliden til ledelse er faldende. Jeg er tit ude og snakke med HR-folk. Jeg synes, HR-folk for eksempel mangler kompetencer generelt i forhold til at kunne designe organisationer. De tænker hele tiden i bokser og kasser. Så jeg ved ikke, hvor meget de kan forstå, eller hvor lidt. Men jeg synes, man ser nogle tegn. Nogle er jo selvfølgelig super dygtige til mange ting, og er nogle gode ledere, men generelt snakker man jo om, at der er en ledelseskrise i det globale samfund. Fordi vores ledere ikke rigtig formår ligesom at holde styr på det. Altså samarbejdet er ikke så godt, som det burde være. Man er ikke så hurtig til at løse problemerne. Jeg ved ikke, men jeg synes, ellers har jeg ikke et helt præcist spørgsmål til det. Det er sådan lige lidt refleksioner. Og det andet, det som der er mange, der peger på, er, at for eksempel fattigdom, det var noget, der før var i Afrika, eller i nogle sådan tredje verdens lande. Og der er mange, der siger, at måske de næste 10-20 år, så bliver fattigdom en meget mere regional ting. Fordi Afrika er ikke længere bare et sted, hvor der er fattigdom. Det bliver måske, jeg ved ikke, om det overhovedet er tænkeligt, at det er i Norge også, men noget højst sandsynligt også regional fattigdom i Europa. Hvor vi vil se en del af samfundet, som bare simpelthen ikke er med. Som lever i en fragmenteret verden, hvor de ligesom er stresset, hvor de ikke har tid, hvor der er ligesom... Så jeg tror, det er nogle af de her ting, der bliver spredt mere ud. Så jeg tror ikke, hele samfundet kan nok ikke rumme og komme med på alt det, samfundet egentlig kræver hen mod 2020-2030. Fordi hele basiskompetenceniveauet for egentlig at navigere i et højteknologisk samfund er stigende jo. For at være rengøringsassistent i dag, det er ikke lige så let, som det var for 20 år siden. Jeg har arbejdet for ISS. Kender ISS? Ja. Og de sagde til mig, at til hver et tidspunkt havde de 1000 ubesatte stillinger i Indien. Jeg var egentlig ret chokeret over. For jeg tænker, at hvis der er noget, der er masser af i Indien, så er det mennesker, som ikke har nogen uddannelse og burde kunne tage vare omkring sådan en stilling. Men de havde en problem, det var kastesystemet. For nogle kaster, som faktisk ville kunne gøre rent i ISS, var det simpelthen for lav status. Det andet problem var, at for at ISS kan leve op til sin standard inden for det, de laver, så kræver det simpelthen nogle basiskompetencer, der var for høje for de folk, der var tilgængelige og til rådighed i Indien. Så jeg ved ikke, om det svarer på de spørgsmål. Ja. Ja, sa du at du trekker deg, eller sa du at du ville ha det? Ja, så du er jo generalsekretær i foreninga, så jeg synes du skal få bestemme dette selv. Ja. Og vel også den som skriver under på mitt honorarskjema. Nettopp, så det er godt du tok den siste med. Ja. Jeg synes det er veldig spennende, også for våre grupper. Jeg trenger jo ikke presentere meg, fordi han har gjort det. Dette stiller jo veldig store spørsmål både til ledelse, men ikke minst organisering av arbeidslivet. Og der har jo vi en utfordring som fagforening for å overleve, som stort sett tenker i bås, sånn som du sier. Hvordan skal vi møte disse behovene? Legge opp til nye former for organisering, koordinering, arbeidstidsbestemmelser. Det hjelper ikke lenger nå å ha det samme lovverk og organisering som tidligere. Fordi våre, kanskje ikke dere, men de som er litt yngre her, vil ikke lenger jobbe mellom 8 og 4 på kontoret med en leder som organiserer. Så her skal vi overleve dere, så må vi tenke helt nytt for å kunne imøtekomme dette behovet.
Er ikke det riktig tenkt? Ja, altså jeg har selv været i en lille periode lidt engageret i min egen fagforening. Jeg stillede blandt andet op til valg til hovedbestyrelsen, men tog de fuldstændig utraditionelle kanaler, gad slet ikke at navigere i forhold til de kategorier inde i Magisterforeningen, fordi det passede ikke til mig. Jeg kom desværre ikke ind, fordi når man ikke stiller op i de traditionelle kanaler, er det helt umuligt at nå folk. Så jeg har også engageret mig lidt i den fagpolitik, fordi jeg synes egentlig også, at den danske Magisterforening, som jeg er en del af, har brug for at turde retænke nogle af de her ting, og kunne stille sig selv nogle af de spørgsmål omkring, hvor trækker tendenserne hen, hvis vi laver et scenarie, hvor alt går af den negativste, dårligste retning, og hvis det virkelig trækker i den gode retning. Hvad er det for nogle scenarier, der ligger derude for vidensarbejderne? Hvor jeg har balanceret lidt mellem sådan mere over i det positive, synes jeg selv. Og så turde stille sig selv nogle spørgsmål og sige, hvad er det så, vi skal tilbyde? Hvad er det for nogle nye regler, vores vidensmedarbejdere har behov for? Jeg har selv haft, lidt ligesom dig, tanker om, at jeg vil egentlig gerne indgå flere steder. Lidt selvstændig, lidt fuldtidsansat i perioder her og der. Nogen vil slet ikke det her, men jeg tror, en stigende part ønsker den her frihed. Og jeg oplevede altså i en dansk kontekst at falde fuldstændig ned mellem stolene. Altså, du har ikke nogen A-kasse til hvis du skal ind i nogen og have noget hjælp i nogle perioder, særligt i opstarten, så må du slet ikke have nogen selvstændig virksomhed. Det må kun være bibeskæftigelse. Så man bliver tvunget ud i egentlig at snyde systemet lidt en gang imellem. Fordi systemet ikke er gearet til, at mennesker vil, at vi vil mange flere forskellige ting. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt at tage snakken åben og sige, hvordan kan vi så støtte op om det her? Fordi I Norge vil også opleve øget arbejdsindvandring, øget outsourcing af opgaver, også fordi I simpelthen ikke har ressourcerne, så er der også noget, det ikke kun er lyst fra virksomhedernes side, det er jo også nogle gange af nød. Hvordan kan I hægte jer på den dagsorden, hvor I måske går ind og hjælper virksomhederne for at sikre, at I har relevans i fremtiden også? Fordi hvis man bliver ved med bare at kæmpe den gamle kamp, så ender man med at dø. Fordi de fleste moderne vidensarbejdere gider ikke at høre på det. Det er i hvert fald det, som også er stemningen lidt i Danmark på nogle af de der ting, man bliver nødt til at komme med nogle nye dagsordner, nogle nye budskaber, og selvfølgelig hele tiden tænke, hvordan kan vi bedst muligt støtte op om tilbyde nogle ting til til folk, der vælger at gøre det tingene anderledes, til de nye, der kommer ind, til dem, der tager ud. Så etablering af en ny ramme. Så det er det, du hører mig sige.